Hej sammen og velkommen til denne udgave af Herskind Skole News. I dag vil jeg fortælle jer om en ny kanal, som vi har lavet i Herskind Skole News, som hedder Herskind Skole News Extra, hvor vi lægger anderledes videoer ind, og hvor vi lægger udgaver af et interview ind. For eksempel, hvis vi har taget et interview, som var en halv time, så cutter vi jo dem selvfølgelig ned til 5 eller 2 minutter. Men så kan man se resten af interviewet inde på Herskind Skole News Extra. Så ja, det var det, jeg havde til jer i dag. Jeg håber virkelig, I vil gå ind og tjekke den nye kanal ud. Vi ses! Husk, du kan abonnere på kanalen, og husk, der er masser af info i beskrivelsen.